I taber med et par stykker til Skjern. Hvordan var det for dig at spille i dag? Det var en sjov kamp at spille. Skjern er et virkelig godt hold, så det er altid en god følelse at teste kræfter mod andre topholden i ligan og se hvor man står hen i forhold til dem. Så at, det var en god test for os, og det var en sjov kamp, selvom vi tabte. Hvad kan I tage med jer fra kampen fremadrettet? Jeg synes, at vi fik dække op lidt bedre i dag end tidligere. Vi har slæbt ind ret mange mål i de tidligere kamperne, både mod Ystad og Skanderborg i går. Så at, det fik vi lidt bedre forsvar og målmandsspil i dag, og det kan vi tage videre. Viste Fyn sig fra sin bedste side med opbakning? Ja, det var en flot kulisse i Langeskro i en tæt og lille hall, men mange mennesker og god stemning. Så vi var tilfredse med at komme hit ud til Langeskro og spille en kamp.